Det vi skal tale om i dag, det er det nemmeste man overhovedet kan have, det er en løgplæne. Det er en af mine favoritter. Jeg elsker løgplæner, fordi de passer stort set sig selv, når de først er etableret. Det handler om, det er, at som her, man graver et stykke græstørv op, alt efter hvor stort. Man udser så et område i haven, hvor man vil have den her løgplæne. Så skræller man græstørven af i sådan en 10-15 cm tykkelse, op til siden med den. Løg hader at stå i sådan noget stiv, leret jord om vinteren, så ender de med at rådne væk. Og det skal vi jo ligesom forhindre, for ellers har vi ligesom tabt hele ideen med det. Anskaff jer noget sand, bland rundt i jorden. Sådan så, når det regner, så kan vandet meget nemmere trænge væk. Skal det se naturligt ud, så tag din løg, og så simpelthen kast ud. Specielt hvis det er flere typer af løg. Prøv så vidt muligt at sætte de her løg nogenlunde der, hvor de landede. Og så med alligevel selvfølgelig sådan lige kigge lidt efter, ligger der mange af den samme lige tæt op ad hinanden, så kan man godt lige skubbe lidt rundt på det. Når vi har lagt de her løg, så kan man eventuelt lige lægge lidt af det her på igen. Og så har jeg tricket i virkeligheden, at man tager sin græstørv, og så smider man den på igen. Er der lidt for meget jord, kan man jo lige skrælle lidt af i bunden. Men man lægger sin græstørv på, og så har man lavet en løgplæne, som kommer fint op i det tidlige forår. Brug det, vi kalder de botaniske arter, som for eksempel, når det gælder tulipaner, så kan det være det dem, der hedder viridiflora, som kommer igen år efter år. Brug narcisser, brug de lave narcisser, som kommer igen år efter år. Krokus. Bland alle de her ting sammen, så har I altså et fint løgtæppe, der kommer op til foråret, som starter allerede i slut februar, marts måned, og kan blomstre, hvis I også blander pinseliljer ind i, så har I noget, der blomstrer helt frem til slutningen af maj måned. Tricket er oveni, at det område, hvor I har jeres løgplæne, der må I jo selvfølgelig ikke slå græsset. Og det må ikke slås før, at de her toppe fra løgplanterne, løgvækserne, er visnet ned. Nu her i efteråret, så giv lige eventuelt løgplænen et lille let drys gødning i det område, hvor I har lagt dem. Så I er sikre på, at de har næring nok, for de går allerede i gang med at udvikle sig her hen over vinteren, for de skal jo blomstre i starten af foråret. Og når de så er i gang med at blomstre, så kan man give dem et ekstra lille, let drys, sådan så når de visner ned, så er der også rigeligt med næring, som de kan trække med ned i løget, når de skal modnes og være klar igen til året efter. Så gå all in på at lave en løgplæne. Det er der stort hit i, og der er stor fornøjelse ved det.